Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Tiden den er batgå, og chat de er fuld på. Vi har døbet tasker til typer der stresser. Selv bånd når de pakker, har lært man ikke snakker. Med fremmede der prøver at komme og lege med vores pakker. Hvorfor skal vores mamma græde, hvis jeres mamma kan græde? Ja, ja, ja. Hvorfor skal vores mamma græde, hvis jeres mamma kan græde? Ja, ja, ja. Lad nu være, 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 lad nu være. Lad nu være, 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 lad nu være. Ewa, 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 vi på. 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 Vores stil er fra North Face, med typer der helt blæst. Vi boller de makker der pakker, jeg sværger vi tager dig langt over tyske grænser, langt over svenske grænser, helt dybt ind i Europa, Europa. Hvorfor skal vores mamma græde, hvis jeres mamma kan græde? Ja, ja, ja. Hvorfor skal vores mamma græde, hvis jeres mamma kan græde? Ja, ja, ja. Lad nu være, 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 lad nu være. Lad nu være, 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 lad nu være. Ewa, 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 vi på. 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 Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Når det er bare blot et mand. Når det er bare blot et mand. Blot et mand. Blot et mand. Ja, hvor?